Okay, så det vi har her er, at vi har en præsynaptisk neuron, vi har synapsespalten her imellem, og så har vi et postsynaptisk neuron. Og til at starte med, så har vi de her dendritter, som er et nervesignal, der bliver sendt til vores akson, som er den blå her. Ved hjælp, eller når det signal det kommer, så kommer der Na+ ioner ind, og ja, det nervesignal, der kommer, kunne vi for eksempel sige, at det var et sensorisk nervesignal, hvis det var. Og ja, inde i aksioner her, der har vi et aktionspotentiale, eller Wille-membranspotentialet hedder det, på minus 70 millivolt. Og det er så, den bliver sådan vedligeholdt ved hjælp af natrium- og kaliumpumpen, som er indgravet i cellemembranen. Ja, og så når der ligesom bliver mere positivt herinde, så rammer vi tærskelværdien, som er minus 55 millivolt. Og når vi rammer tærskelværdien, så åbner natriumkanalerne sig, hvilket vil sige, at der sker en depolarisering, at der ligesom bliver mere positivt herinde i neuronet. Og når det sker, så rammer vi plus 30, som er aktionspotentialet. Ja, og det er så fordi, der er blevet mere positivt derinde. Og det fortsætter sådan hen af cellemembranen ved hjælp af myelinskeder, som er sådan en fedtcelle rundt om aksonet på en eller anden måde. Ja, den gør ligesom, at signalet er hurtigere, og at det ligesom kommer hurtigere frem, og ja, at det kommer hurtigere frem, og så holder det også på de ioner, der ligesom strømmer ud, fordi kaliumionen, den åbner nemlig efter. Natriumionen er nemlig sådan, at den er åben i 0,5 millisekunder, og kaliumionen er åben i 0,5 til 1 sekund. Ja. og så myelinskæderne er med til at holde på de her ioner, der ligesom også strømmer ud, så de kan komme hurtigere ind igen. Ja, så når vi kommer herhen, hvor der stadig er positivt med natrium, så åbner natrium, eller den er med, det positive er med til at åbne for calciumioner, som sidder her. Det calcium kan, det er, at det kan sætte sig til vesikler på ydersiden af dem, som er dem her bobler, der ligesom indeholder transmitterstoffer. Og ja, når calcium så sidder her på ydersiden, så har vi også et calcium, der sidder på ydersiden af cellemembranen her på vores endeknop. Og det der så sker, det er, at de ligesom bliver tvunget sammen og fusionerer her og her med cellemembranen, og så sker der en exocytose. Ja. Og det er så, at transmitterstofferne bliver smidt ud her i synapsespalten, hvor de så kan sætte sig på en receptor herover på natriumkanalerne, på de to natriumkanaler her. Og det der så sker, når sådan et transmitterstof det sætter sig på receptorerne, det er, at natriumkanalen ændrer ligesom form, og ja, det gør ligesom, at natrium kan strømme ind. Og når natrium strømmer ind, så sker der en EPSP, som er, at der er blevet meget mere positivt derinde. Og EPSP står for excitatorisk postsynaptisk potentiale. Ja, og når der er positivt her, så sker det lidt det samme, som der skete over i præsynaptisk neuron, at den åbner for de her natriumkanaler igen, som gør, at der bliver at der kan strømme mere positive ioner ind. Men det der også kan ske, når de her kanaler åbner, det er, at der kan komme klor ind, og så sker der IPSP, og det er inhibitatorisk postsynaptisk potentiale. Og det er så, at det kan sådan hæmme på aktionspotentialet, og ligesom gøre, at det falder. Og det kan så falde til minus 80 for eksempel. Og ja, de her natriumkanaler inde i det postsynaptiske
neuron, som kunne åbne sig og ved hjælp af plusionerne. Det er spændingsstyrede eller spændingsfølsomme natriumkanaler. Og ja, det kan så ligesom hjælpe med at få aktionspotentialet op igen. Og så har vi også den her graf hernede, som viser millivolt per millisekund. Så først så har vi hvilemembrans-potentialet her på minus 70. Der ligger vi så kommer der nogle plusioner, natriumioner ind, som gør, at vi kommer op og rammer tærskelværdien på minus 55. Og så kommer der flere natriumkanaler eller ioner ind, hvilket vil sige, at der sker en depolarisering, fordi der bliver mere positivt. Og så rammer vi så aktionspotentialet, som er plus 30. Og når vi så har ramt de plus 30, så er det så, at de her kaliumioner, de jo åbner sig, eller når de har lukket sig, så åbner kaliumionerne sig, som også er spændingsstyret, på grund af den her minus 55 millivolt, som er spændingen herinde. Og det lukker ligesom kalium ud, hvilket vil sige, at der sker en hyperpolarisering, fordi der bliver mere negativt, og der sker, så her på grafen sker der repolarisering, hvilket vil sige, at den falder, og den falder så til minus 80, som er lidt under hvilemembranens potentialet, men så ved hjælp af hyperpolarisering, som der skete herovre i postsynaptisk neuron, så kan den så komme tilbage til hvilemembranens potentialet, og så kan det ligesom køre om og om igen.